Hej med jer. Velkommen til en video fra Nørdoteket. Hvis I ellers skal huske mig, så er jeg her stadigvæk. Det er et pænt stykke tid, siden jeg lavede en video sidst. Det er jeg ked af. Der har altså været nogle ting i min tilværelse, der har fyldt lidt meget. Hvis ikke I ved det i forvejen, så arbejder jeg for Full Rate. Og hvis ikke I ved det i forvejen, jamen så holder Full Rate op med at eksistere. Og bliver til en del af UC her hen over den næste tid. Det har jeg selvfølgelig været viklet godt og grundigt ind i det sidste lange stykke tid faktisk, den sådan ligesom tekniske forberedelse af den her migrering. Og det har haft en ret stor indflydelse på min evne til at kunne lave andet, dermed videoer. Så det beklager jeg meget. Forhåbentlig så kommer der lidt luft i kalenderen igen, sådan, så det er sådan, at jeg kan få skruet lidt op for kadencen, fordi det her, det ja, jeg vil gerne lave videoer. På det personlige plan, så synes jeg, at det er ærgerligt. Jeg var rigtig glad for at arbejde for Full Rate. Jeg synes faktisk, vi havde noget godt kørende. Det var nogle spændende tekniske opgaver, som jeg har haft fingrene i. Og ja, men sådan er det. Altså, verden er foranderlig, og når der lukkes en dør et sted, jamen, så åbnes der et par vinduer et andet sted, eller hvordan det nu er, man siger det. Så må ikke, at det også kommer til at gå for mig. Der er nogle muligheder allerede, jeg er i gang med at kigge på og overveje, men nu er det her en kanal, som handler om teknikdimser, og ikke om mine personlige kvababbelser. Så det tænker jeg, det må være nok snak om det. Jeg skal nok klare mig. Det skal nok gå, bare roligt. Og forhåbentlig så kommer videokadencen til at komme lidt op igen. Det er i hvert fald mit mål. Denne video, den kommer til at handle om en router. Den kommer til at handle om, hvis jeg lige kan få den rundt om her, denne Asus RT-AC86U, som er en, det vil jeg kalde en high-end router. Den koster i omegnen af 1500 dask, og den skal igennem møllen. Vi skal teste det sædvanlige Wi-Fi-performance og strømforbrug og alle de her ting, og så skal den selvfølgelig også høvles igennem den her CD-router-testplatform, så vi kan prøve at se, om den klarer sig bedre end den billige Netgear-router, som jeg høvlede igennem sidste gang. Det gør den forhåbentlig. Kigger vi på specs, så kan vi se, eller sådan lige kort omkring hardwaren. Vi har 4 LAN-porte, selvfølgelig gigabit. Vi har en WAN-port, Ethernet WAN-port, og det er selvfølgelig også gigabit. Der er ikke noget DSL i den her, eller coax, eller noget som helst. Det er en ren Ethernet-router. Så har vi 2 USB-porte, en USB 3 og en USB 2, så der er nok noget NAS-funktionalitet, eller et eller andet lignende, vi kan prøve at lege med, hvis vi gider. Og ellers, ja, tænd, sluk og strøm og en reset, og så den her knap, som jeg egentlig er ret glad for, det er en LED on-off-knap. Det burde være på alle produkter. I hvert fald som minimum inde i GUI'en, sådan så det er sådan, at man kan slukke for lysdioderne, så hvis den står inde i soveværelset, der er et eller andet, man skal have det til at lyse på en natten lang. Bortset fra det, jamen, så er sådan klassisk Asus design. Jeg synes, den føles lækker, og det er den her sådan gamer-agtige stil, som flere af Asus-routerne har. Der er 3 antenner. Den har, så vidt jeg husker, det er faktisk et stykke tid siden, jeg fik fat i den her router, så jeg kan faktisk ikke helt huske det, så vi kan prøve at kigge på det sammen. Lad os se, om jeg kan finde den rette. Det må være her. Yes. Her kan vi se den. AC2900. Bullshit. Men det er ikke bare Asus, der gør det. Det er dem alle sammen, der gør det. Hvis vi lige zoomer lidt ind på det her, så kan vi se, at det er Ultimate Gaming Experience. Yes, yes. Så, jeg vil lige have nogle specs. For det første, så er en 1,8 GHz 64-bit dual-core-processor. Det er sådan, det er pænt beefy for at være en router. Altså en normal sådan standard router, den har måske en 400 MHz dual core, så altså 1,8 GHz, det er pænt beefy. Så jeg forventer at få en fornuftig ydelse ud af den. Commercial grade security, AI protection, bla bla bla, yes yes, det må vi se til. Og så har den det her AI mesh. AI mesh er en Asus feature, som jeg nok på et eller andet tidspunkt
bliver nødt til at lave en video om, kunne jeg forestille mig. Skriv herinde under, i hvert fald i kommentarfeltet nedenunder, hvis der er sådan, I er interesseret i det. AI Mesh, det er egentlig, at man kan faktisk tage sine... Hvis man nu har en Asus-router som den her, og man så køber en ny Asus-router, så i stedet for at smide den gamle ud, så kan man lave den om til en Wi-Fi-extender. Sådan, så man egentlig kan genbruge sit gamle Asus-hardware, når man køber ny, og så kan de virke sammen i et mesh-netværk. Tanken er egentlig udmærket. Hvor godt det virker, det må være et højt og rungende fisk herfra. Jeg har aldrig leget med det. Men det kunne være, at jeg skulle prøve at lege lidt med det. Jeg har et par Asus-router, og så jeg tror endda, jeg har tre. Så jeg kunne godt prøve at lave et mesh-netværk, og så kunne vi prøve at teste lidt på det. Så har I lyst til at se den slags, så sig til i kommentarfeltet nedenunder. Nå. Furiously fast, powerfully equipped, bla bla bla. Jeg ville have et eller andet om, hvor mange, hvad har vi antenner her? Vi har 5 GHz, 4x4 Nitro Quam. Okay, så der er 4 antenner på 5 GHz, men kun 3 eksterne antenner. Det var egentlig lidt sjovt. Jeg ville have gættet på, at det var en 3x3, men... Ja, hvad ved jeg. Det finder vi ud af. Og så har vi tre antenner på 2,4 GHz. Yes. 110 megabytes per sekund USB transfer speed. Det er jo så den der USB 3. Det er meget cool, hvis det så også er rigtigt. Det kan da godt være, at jeg skulle prøve at smække en USB harddisk på, og så se, om jeg faktisk kan få noget, der minder om en fornuftig NAS performance. Generelt så er jeg jo meget forbeholden over for, det har jeg sagt i videoer tidligere, jeg er ret forbeholden over for det der med at bruge din router som NAS også. Det kan godt være, at der er et USB-interface, og man kan smække en ekstern harddisk på, men min erfaring med den slags produkter, det er, at for det første så er performance som regel lav i forhold til en dedikeret NAS. Og for det andet, så er featuresættet ikke tilstrækkeligt. Altså en NAS har sådan noget som, at man kan dedikere brugere, man kan lave rettigheder per folder, den slags ting. Det kan man som regel ikke i de her sådan lidt halvbagte løsninger i en router. Den eneste, jeg har prøvet, hvor det var sådan, at jeg egentlig var OK tilfreds med den, det var Synology's, hvad var den hed, RT2600. Men Synology er også en primært NAS-producent, så det er måske ikke så overraskende, at de kan finde ud af at lave NAS-funktionalitet i en router. Jeg ved ikke, om Asus kan, men det kunne jeg da prøve at kigge lidt på. Op til 1600 megabit per sekund WAN til LAN speed. Hvad? Det er jo imponerende, men i og med, at en LAN-port den er 1 gigabit per sekund, så kan jeg ikke rigtig se, hvad jeg kan bruge det til. Men selvfølgelig sige, at... Så skal det være, fordi LAN-porten ikke er en 1 gigabit LAN, men det faktisk er en 2,5 gigabit LAN. Det kan faktisk godt være. Det må jeg lige prøve at se, om jeg kan finde et eller andet sted. Og hvis jeg finder det, så skriver jeg det i redigeringen bagefter. For ellers så kan jeg ikke rigtig se, at så det er meget fint, men altså, hastigheden er jo ligesom kappet på... men man kan sige, at hvis LAN-porten den er 2,5 gigabit, jamen så kan man så få 800 megabit simultant til to LAN-klienter, hvilket der absolut er cool nok. Men så skal man så også have en rimelig beefy internetforbindelse. Double Gaming Boost. Ja. Det kigger vi på. Free Game Accelerator Insight. Der er mange fine ord her. Jeg tror, vi skal i gang med at lege med det her. Multi-user MIMO, det er selvfølgelig, det vil jeg også have forventet i et device som den her. Det er absolut vigtigt at have i en moderne router. Specielt i en moderne router i et hjem, hvor der er sådan, at der er flere klienter, der bruger. Det, der er ved multi-user MIMO, det er, at den kan allokere speciale kanaler til specifikke klienter. Sådan, så hvis det er sådan, at man har Sønneke sidder og gamer, så vil det ikke påvirke en streaming-oplevelse på et andet device, fordi det er sådan, man simpelthen har forskellige wifi-specialkanaler til de to klienter. Og det vil sige, det svarer egentlig lidt til, at det er sådan, man har to forskellige Ethernet-kabler. Så det er quality of service på hardware-niveau, kan man sige, man kan udnytte. Det er ganske brugbart. Masser af coverage, det finder vi ud af i praksis. Og security, jeg kan jo prøve at teste noget af det her security, det må vi lige se til, hvad vi kommer til. Men parental control, ja, yes. Nå.
Det gider vi ikke at kigge mere på. Vi skal i gang med at teste. Så det første, jeg gør, det er, at jeg forbinder den her DIMS til min CD-router testplatform, og så prøver jeg at køre de samme tests igennem, som jeg kørte igennem på den her Netgear. Undskyld. D-Link router, jeg testede i sidste video. Og så, så lad os forhåbentlig se, at hvordan var det? Det var næsten en tredjedel af testene, den fejlede, den her D-Link router. Forhåbentlig så passer den her... Ja, dem alle sammen, det burde den. Men det får vi at se. Godt så. Så har jeg forbundet Asus-routeren til min CD-router-testplatform, og jeg har defineret routeren herinde i interfacet. Og det betyder så også, at jeg kan forbinde til management-interfacet. Test 1, 2, 3, 4. Det var forkert. Admin... T-E-S-T 1, 2, 3, 4. Nå, det var ikke forkert. Det var bare mig, der ikke kunne ramme tasterne. Godt så. Ja, det ligner sig selv. Jeg testede for efterhånden lang tid siden en storebror til den her. Den hedder 5300 eller sådan noget lignende. Hvis jeg husker det, så kommer der et link til den video, men ellers kan I finde den på kanalen. Det ligner sig selv. Det er det her standard Asus interface, som jeg faktisk kan ret godt kan lide. Der er virkelig mange muligheder for at pille. Jeg har lavet et SSID, Asus test, som er det samme på 2 og 5 GHz, 2,4 og 5 GHz, og det betyder, at, det er sådan, at jeg overlader det til klienten at vælge den rette frekvens i forhold til, hvordan er situationen er lige der, hvor klienten er på det tidspunkt, hvor den skal linke. Det er ikke altid, det går godt, om det er sådan, at det skal være det samme SSID, eller om det skal være forskellige SSID'er. Det er faktisk noget, jeg går og leger med tanken om, jeg skulle lave en video omkring, men det er en diskussion til en anden gang. Så det er sådan, jeg har gjort det, og vi kan lige hurtigt løbe det igennem. Gæstenetværk, hvis der er sådan, man vil have den slags, kan man lave op til flere gæstenetværk, kan jeg se. Og det er meget fint. AI Protection, det er det her fancy, lad nu være med det der. Det er det her fancy med parental control og alt muligt mærkeligt. Network Protection, vi kan prøve at gå ind og se, hvor man kan lave en scan to your router for any security vulnerabilities and recommends options for increased protection. Der er sådan en danger! Lad os se, hvad den mener med det. Nå, okay, whatever. Det er bare fordi, jeg tester. Ellers så, hvad siger vi så? Så siger vi UPnP Service Disabled. Nej, det er den ikke. Det vil jeg faktisk tillade mig at rose. Asus, de indikerer hermed, at hvis man enabler UPnP-servicen, så er det en sikkerhedsrisiko. Det er jeg helt enig med dem i. Generelt kan jeg ikke lide UPnP, fordi det er sådan, at UPnP det åbner jo for, at et hvilket som helst device på dit lokalnet kan redigere indstillinger i routeren, uden at skulle logge ind eller noget som helst. Det synes jeg personligt ikke om. Grunden til, at UPnP stadigvæk er der, og mange mennesker forventer, at det er der, og det virker, det er fordi, det er et spørgsmål om convenience, og det er det, der er problemet med security. Security og convenience, eller bekvemmelighed, de peger som regel i hver deres retning. Fordi hvis der er, man ikke har UPnP, og man så skal har et eller andet program, der har behov for, at der er nogle porte, der åbner, jamen så skal man jo manuelt ind i routeren og åbne de porte til det program. Og det er besværligt, og det er ikke alle, der kan acceptere det, og derfor så har man lavet UPnP, Universal Plug and Play, således at det er sådan, at programmerne de bare automatisk skal gøre det, og brugeren skal overhovedet ikke tænke over, hvad der foregår inde bagved. Det er bare et sikkerhedshul, det er egentlig min holdning. Om det er sådan, at I skal have det enablet eller ej, det vil jeg lade være op til jer. Hvad har vi ellers? Ja, det er bare sådan nogle standard. Jeg ved ikke, hvor meget scan der er over det her. Det er jo egentlig bare sådan... Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Så har vi malicious site blocking. Ja, det er måske meget fint. Nå, det kan man ikke engang. Nå, ja, det ved jeg ikke. Hvorfor kan man ikke enable det? Er det fordi, man skal sådan et eller andet AI-application til en micro... Jeg ved faktisk ikke. Hvorfor kan man ikke det? Hvorfor kan jeg ikke enable? Nå, okay, det er fordi, at det er sådan, jeg skal enable herop. Hvad siger den så? Så siger den bla bla bla, og du skal være 18 år, og ja, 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 ja. Prøver vi lige at enable.
Yes, please wait. Okay, så kan jeg slå det til og fra. Okay, fint nok. Så malicious sites blocking, det vil sige, at der er sådan, at der er en eller anden, det der Trend Micro, de har en eller anden database med hjemmesider, som er ondsindede, altså som forsøger at fiske informationer ud af dig, eller et eller andet lignende. Det kan være meget fint. Det selvfølgelig kan ikke stå alene, fordi at den database er ikke nødvendigvis, der er jo nogen, der bliver ramt af en site, en malicious site, før det er sådan, det bliver opdaget, den er malicious, og dermed den kommer i den her database, så man er ikke, altså sund fornuft og en god portion skepsis er altid på sin plads, også selvom man har enablet den her slags. Men det får så vidt fint nok. IPS, Intrusion Prevention System, det betyder, at det er sådan, at routeren den faktisk går ind og kigger på den trafik, der flyder igennem den, og kigger på mønstre, og kan genkende forskellige typer af for eksempel at det er typisk botnet-trafik, for eksempel. Altså det er command and control-trafik, der foregår, hvis det er sådan, at du er blevet hacket og er blevet til en bot, så kan det her sådan system som det her gå ind og så sige, der foregår noget trafik her, som indikerer, at der er, sådan, at der er en klient, der er hacket, og så kan den så gå ind og blokere for den slags trafik. De kan genkende angrebstyper og den slags ting. Det er meget fint. De her to hænger sådan set sammen. Infected device prevention og blocking, det vil sige, det var egentlig det, jeg sagde heroppe, altså at den kan gå ind, de her to er faktisk det samme, kan man sige. At den kan gå ind og detektere, hvis der er sådan, at der er noget, der tyder på, at der er forskellige trafiktyper, der er typiske for ting, der er inficeret. Fint nok. Der er lidt af hvert der. Det er sikkert godt nok. Så har vi noget QoS. Og det er så det her, hvor der, man kan gå ind og indikere. For eksempel, det er ikke rigtig noget, man skal bruge normalt. Men hvis man gamer, for eksempel, og samtidig har andet, der også er trafikintensivt, jamen så kan man gå ind og allokere en prioritet til en specifik host, for eksempel. Så din gaming-computer, den får højst prioritet, for eksempel. Sådan, så der er sådan, at uanset hvad der ellers foregår på netværket, så vil du ikke opleve yderligere lag, som følge af det, for eksempel. Det er meget fint. Trafik, let me introduce you. Gulia, dig. Ja, nu er der ikke nogen klienter forbundet, så man kan ikke se så meget herinde, men det er egentlig det er noget af det, jeg synes, der er fedt ved Asus-interfacet, det er, at man faktisk kan få sådan nogle ret detaljerede trafikstats. Det minder lidt om det, man kan inde i et Ubiquitis Unify-interface. Så man ligesom kan holde øje med, hvad hvor meget trafik hiver de forskellige klienter og sådan slags ting. For eksempel, hvis der er sådan, man føler, at ens netforbindelse er klogt, jamen så kan man gå ind og finde ud af, hvilken klient er det faktisk, der er skyld i det. Hvilken klient er det, der hiver mest data og sådan noget. Det kan være meget fint. Game Boost. Ja, det er så noget af alt det her Asus-knald. Det hænger jo sammen med QoS, kan man sige. Så man kan gå ind og... Så kan man et eller andet... WT Fast Private Network Power blah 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 Automatic Selects the Most Efficient Route for Your Game Packets Reducing Ping Drop and Packet Loss. Det er fint nok, det er meget muligt, det virker, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg er ikke den store gamer, må jeg med skam bekende, men det er sådan nogle add-on services. Jeg ved ikke engang, om man skal betale for dem, men så kan man så gå ind og altså den sikre, at trafikken den bliver routet mere effektivt. Jeg ved ikke, om det virker. Det er teoretisk muligt, at det kan virke. Så har vi USB. Se, hvad kan vi her? Ja, det var så det her AI disk share files med USB disk through the internet. Okay, så man kan så dele ud på nettet og media server, bla bla bla, network print og gud. En printerserver, bruger man stadigvæk det? Det gør man måske. Man kan smække en 4G-dongle i, og så har man en backup-funktion, sådan så det er sådan, at hvis ens primære internetforbindelse ryger, så har man stadig forbindelse. Det er meget fint. Time Machine, det er en Apple-feature. Så hvis man smækker en USB-disk i, så kan man få sin Asus-router til at virke som en backup-disk for dine Apple-enheder. Så det var altså... Jeg skal nok prøve på et eller andet tidspunkt lige at smække en disk på, og så prøve at lege lidt med noget af det her, men det bliver ikke lige nu. Det her det er bare lige en kort gennemgang. AI Cloud. Ja, okay. Det er sådan noget med, at man kan få et...
Ja, okay. Det, så du slipper for at skulle huske din egen IP-adresse, hvis der er sådan, eller hvis du ikke har domænenavn selv og så videre, så kan du komme på din router igennem Asus' hjemmeside, hvis der er sådan, du enabler det her. Ja, det er meget fint. Så har vi wireless, hvor der er sådan, man kan gå ind og, som jeg sagde, og pille ret detaljeret. Det er meget fint. Og der er sådan, professionel. Hvad er der i professionel? Ja, de har simpelthen nærmest mappet alt, hvad chipsetter kan ud i interfacet. Og selvfølgelig skal jeg jo lige skynde mig at sige, at hvis der er sådan, man piller her, så vil man sandsynligvis opleve, at ens internetforbindelse, ens wifi-forbindelse, den bliver dårligere. Altså et højt tal er ikke nødvendigvis lige med det bedste. Så det kræver måske, at man sætter sig en smule ind i de forskellige ting, før der er sådan, man piller for meget. Men der er i hvert fald mulighed for det, hvis man har lyst til det. NitroQAM, det er Turbo og Nitro. Jeg mener, det er Broadcom-proprietær. Det tyder på, at wifi-chipsetter herinde er lavet af Broadcom. Jeg troede egentlig, at NitroQAM krævede, at der var Broadcom i den anden ende også, men jeg er faktisk ikke helt sikker. Det kan godt være, at det ikke er sådan længere. Men ellers så vil nogle af de her features eller hastighedsfordele kun være gældende, hvis det er sådan, at klientenheden også er Broadcom-baseret. Det er så, Broadcom er et relativt udbredt chipset, så det er der rigtig mange devices, der er, men alligevel. Vi har LAN. Hvad kan vi her? Der kan vi sætte. Jeg har ændret LAN-scope. Det er normalt .1.1, men det er for at få det til at passe ind i mit netværk med alle de andre enheder, jeg har, og så var jeg lige nødt til at ændre LAN-skubbet. Der er en DSB-server, så det er jo meget lige ud af landevejen alt sammen. Man kan sætte statiske router, hvis der er, man har brug for det. Har man noget IPTV, så kan man sætte det op her. Det vil typisk ikke være noget, vi har hjemme i Danmark, men det kan da godt være, der er andre steder i verden, hvor der er sådan, at man... Altså normalt vil det jo være noget, som ISP'en ligesom sætter op for en. Switch, control, hvad kan vi her? Nå, jumper frame, okay, fint. Hvad har vi så? Så har vi et WAN interface, hvor det er sådan, at jeg bare har sat den op til at hive det hele automatisk. Dual WAN, det er jo så, hvis det er sådan, man har et 4G dongle, eller 3G dongle for den sags skyld, sat i en USB-port, og det er nok der, hvor der er sådan USB 2-porten, det er den, man skal bruge der, for USB 3-porten er mere til, hvis man skal lave NAS-funktionalitet. USB 2 burde have rigelig throughput til 4G dongle. Så kan man sætte sådan en dual WAN, det er jo meget cool. Port trigger. Ja, okay. Det er måske ikke så interessant. Virtual. Ja, og så kan man sætte sine NAT-regler op herinde. DMZ, Dynamic DNS, NAT Pass-Through, hvis der er, man har brug for det. Den har alle de gængse features, som der er brug for. Den understøtter selvfølgelig IPv6. Det er jo lækkert. Og man kan sætte VPN op i den. Og der er en række forskellige point-to-point tunneling protocol, OpenVPN og IP6-VPN. Både som server og klient, så hvis der er nogen, jeg bruger ikke rigtig, når jeg laver VPN'er hjem til, så forbinder jeg med SSH til en server, og så laver jeg en SOX proxy derigennem, hvis jeg har brug for noget, så jeg piller ikke rigtig ved VPN så meget, men er der nogen, der har behov for det, så er der i hvert fald understøttet i den her. Så har vi firewall. Ja. Enable firewall, enable DOS protection, man kan logge, hvis man vil det. Man kan blokere for ping fra WAN. Det kan være en meget god idé, fordi det er sådan, at så afslører man ikke, at man findes. IPv6 firewall, den er selvfølgelig vigtig, hvis der er, man har IPv6 på ens router, så er det meget, meget vigtigt, at man har sin firewall, fordi der er jo ikke noget, der hedder NAT på IPv6. Det er ikke nødvendigt, fordi man har så mange adresser. Til gengæld så er der så også pivhåben hul ind igennem til klienterne, så derfor så er det vigtigt, at man har en firewall. Famous server list, det var da et sjovt valg af ord. Men okay. URL filter, keyword filter, det er jo så noget af det andet, der var heroppe i det der AI protection, som man kan sætte op, og man kan åbne for blackliste eller whiteliste specifikke services og ting og sager igennem. Så har vi noget administration, hvor der er sådan, man kan se, det er det her AI mesh, ikke? Man kan sætte den op til at være en AI mesh node. Det kan være, at vi laver noget mere om det på et senere tidspunkt, som sagt. Hvis der er sådan, at I har lyst, så skal jeg nok prøve at kigge på det. Man kan sætte den til en almindelig
accesspunkt. Så jeg tror også, den kan virke som access, altså, eller den kan virke som accesspunkt. Den kan virke som wireless router, hvilket er typisk det, man, altså, det er jo det, man køber den for. Og så kan den være repeater. Bare repeater. Og der tror jeg ikke, det er AI Mesh. Det vil sige, at der er sådan, at den faktisk også kunne virke som en repeater i et netværk, der ikke er baseret på Asus-dimser. Men AI Mesh formoder jeg giver en eller anden form for ekstra værdi. Men det skal jeg kigge mere på, for jeg helt kan udtale mig om det. Og så er der noget log. Det er fint. Og Network Tools, som er sådan noget standard. Ping, netstat og så videre, hvor der er sådan, man kan tjekke, om der er hul igennem, hvis det er sådan, at det ikke virker. Steering trigger. Så det er vel, ja, det er vel det. Der er vel ikke så meget mere at snakke om her. Jeg synes, vi skal prøve at kigge på resultatet af testene. Så hvis jeg lige siger disconnect til den der. Og så hopper vi lige ud i CD router, og så hopper vi lige ind i, det er fordi, den er sådan der, results. Så har jeg lavet den samme top 100 IPv4 test, som jeg lavede på den her D-Link router. I modsætning til D-Link routeren, så er det gået noget bedre. Der er 99 pars, så det er jo godt. Men det er ikke helt godt, fordi der er faktisk en fail stadigvæk. Så den synes jeg, vi skal prøve at se, om vi kan finde. Så jeg gider ikke at gå igennem dem, der er pars. Hvis det er sådan, at I er interesseret i, hvad de enkelte test laver, så gik jeg noget mere i dybden med dem i den video om D-Link-routeren. Så men, den, der fejler, det er den her. Inbound TCP connections to LAN hosts are blocked. Au! Det er jo ikke en god en at fejle. Den er sikkerhedsrelateret. Så det, man gør her, det er, at man opretter en, eller forbinder en klient på LAN-siden, og enabler en webserver på den klient, sådan så den svarer på port 80. Og så prøver man ud fra LAN-siden, ud fra WAN-siden, så prøver man at connecte til LAN-IP-adressen på port 80. Og det skulle ikke gerne kunne lade sig gøre, fordi der er sådan, at NAT er enablet i routeren, så en LAN-IP-adresse burde jo ikke kunne ses på WAN-siden. Og det kan I se her. Så hvis vi nu kigger her nedad, så siger vi... Så fra WAN, fra 3.3.3.3, det er en WAN-adresse, så laver vi en TCP-syn-ak på 192.168.166, det er LAN-klienten. Og der får vi fandme svaret. Eller det er heroppe, man laver synen, ikke? Altså, så her laver man forbindelsen indad, og her kommer, kommer svaret så ud. Her, ikke? Det er en lille smule overraskende, det må jeg sige. Før vi går i panik, og siger, at det er et kæmpestort sikkerhedshul, så skal det lige retfærdigvis siges, at for at det her det kan lade sig gøre, så kræver det jo, at man på WAN-interfacet kan tilgå en LAN-IP-adresse. Det vil sige, at den LAN-IP, den skal kunne nå WAN-interfacet. Og det afhænger lidt af, det er jo internetudbyderen, der egentlig bestemmer det, men en LAN-IP-adresse, den bør jo ikke kunne opholde sig ude på det offentlige internet. Det vil sige, at normalt vil den slags pakker blive discardet, de vil blive droppet af core-routerne ud i, internetudbyderen i deres core-netværk. Så jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen dansk ISP, hvor det her det faktisk ville kunne lade sig gøre, et angreb af den her type. Det kan i hvert fald ikke lade sig gøre hos Fullray, det er helt sikkert. Men jeg kan heller ikke forestille mig, at der er andre, hvor det kan lade sig gøre. Der, hvor der er, som man kan sige, det i princippet kunne være et hul, det er, hvis der er sådan, der ikke er nogen port isolation mellem, for eksempel, en DSLAM, DSL Access Multiplexer, det er jo en DIMS, som terminerer en række ADSL eller VDSL-forbindelser ude fra kunderne, og så har et eller andet fiberoplink videre ud i netværket. En DSLAM, den kan have det, der hedder port isolation. Hvis ikke det er slået til, så kan
de enkelte DSL-linjer, så kan de faktisk se hinanden, uden at trafikken den skulle længere ned ude på nettet. I sådan et tilfælde ville det muligvis kunne lade sig gøre, at en nabo, altså en, der deler den samme D-slam, ville kunne være i stand til at lave den her forbindelse. Fordi at det aldrig når ud til en core-router, der kan diskarte trafikken. Men mig bekendt, så har alle ISP'er port isolation imellem de her, sådan, så der er sådan, at, hvis det er sådan, selvom det er sådan, at din nabo har også en DSL-forbindelse, og I sidder på den samme D-slam, så vil trafik mellem jer stadigvæk skulle ud omkring ISP'ens core-router og så tilbage igen, og dermed så vil den slags blive sorteret fra, hvis det er sådan, man forsøger at tilgå en LAN-IP-adresse. Så det her, det er mere et teoretisk problem, end det er et praktisk problem, i hvert fald i Danmark. Det ændrer ikke ved, at det må ikke, altså det her må ikke kunne ske. Og det her det er også en meget god indikation af, hvorfor det er så god en idé at sørge for, at når der er sådan, at man har for eksempel overvågningskameraer og den slags ting, man sætter op ind i ens LAN, det er vigtigt, at man sørger for, at der ikke er et standard brugernavn og password på de her devices. Fordi det her det er jo lige præcis et godt eksempel. Et IP-kamera, det vil typisk kunne svare på en... De har typisk en eller anden webserver på port 80 indbygget, som er den webserver, du bruger til at konfigurere devicet. Hvis nu der var sådan, at jeg kunne tilgå sådan en IP-kamera udefra, jamen så ville jeg kunne sætte den op til at streame ud til en eller anden adresse, og dermed så ville jeg lige pludselig kunne sidde og overvåge, hvad der foregår hjemme i folks privat hjem. Så lad være med det. Så den er ikke så god. Den synes jeg måske nok, at Asus de burde gøre noget ved. Fordi at det her, det er altså uanset om det er sådan, det er et reelt problem eller ej, så ændrer det jo ikke ved, at man må ikke kunne tilgå en LAN-IP-adresse ude fra VAN i en router med NAT. Basta. Det er simpelthen en fejl. Men bortset fra det, Så er alt bestået. Så altså, immer væk trods alt meget bedre, end det var for D-Link. Nå, vi skal have gang i nogle Wi-Fi-tests. Jeg har rullet den her router igennem den sædvanlige test-suite med, hvordan er det, 5 klienter. En iPhone, en Android-phone, en iPad, en MacBook og en laptop. 6 forskellige steder i mit hus. 4 steder i stueetagen, 1 i kælderen og 1 på første salen. Og alle de her steder, det er steder, hvor der er sådan, at jeg typisk bruger wifi. Så jeg har ikke forsøgt at designe nogle testcases, som gør det ekstra svært eller ekstra nemt. Det reflekterer det brugsscenarie, som jeg bruger. Nogle af testcasene er ret svære, specielt dem, hvor der er sådan, at jeg er i kælderen eller på første salen, fordi for det første så er typisk er routerne optimeret til, at karakteristikken for antennerne er bedst på det, altså i det horisontale plan. Og dernæst så specielt, når vi snakker kælderen, så imellem stueetagen, hvor routerne er placeret, og kælderen, der har jeg har gulvvarme, og det vil sige, at under trægulvet, der ligger der sådan nogle varmefordelingsplader, som vandslangerne til gulvvarmen ligger i, og de er lavet af aluminium, og det vil sige, at hele mit gulv, det udgør faktisk et glimrende RF-skjold mod kælderen, så det er sådan traditionelt ret svært at trænge igennem for en wifi-router. Så lad os se på det sammen. Alle de her tests, dem laver jeg under softwarekontrol, og jeg gemmer automatisk alle testresultaterne i en database, sådan så det er sådan, at vi kan sidde og sammenligne hov. Så jeg har nu Asus RT-AC86U her, og vi kan prøve bare lige for sjov skyld i første omgang, så kan vi prøve at tage alle tests og plot dem, så kan vi ligesom få et indtryk af, hvad er ligesom sådan ranget, vi snakker om. Så vi snakker hastigheder helt op på 750 megabit per sekund. Det er meget imponerende. Det er rigtig, rigtig flot. Det er noget af det hurtigste, jeg har testet. Det er selvfølgelig på skrivebordet mod en MacBook Pro, fordi at min MacBook Pro er den klient, som jeg tester med, som har de bedste antenner. Altså, den har gode antenner, den har 3x3 wifi, det vil sige, den linker hurtigt. Og dernæst, fordi det er en laptop i modsætning til en mobiltelefon, hvor der for det første er færre antenner, og for det andet er der simpelthen ikke plads til nær så gode antenner i en mobiltelefon. Men så en laptop, der er god plads oppe i skærmen til antennerne. Det kunne faktisk være meget sjovt at prøve at se, lige at lave en sammenligning her. Så hvis vi nu tager
den her, og så tager, hvis nu tager den oprindelige, jeg testede, den her 5300, som var den her med 8 antenner, så lad os prøve at MacBook Pro og skrivebord. Lad os prøve at sammenligne bare de to. Så kan I faktisk se, at den her den er hurtigere. Så selvom det er sådan, det er et noget billigere device end, end den her 5300, så er den faktisk hurtigere. Det her, det er, jeg tror faktisk, det er det device, jeg har testet i mit setup, som har den højeste ydelse. I hvert fald i den her specifikke testcase. Det er meget imponerende. Og man kan ikke rigtig i realiteten få hurtigere hastighed end det her på det her device. Det er 3x3 på min... Det kan godt være, der er 4 antenner på 5 GHz i routeren, men det er ligesom laveste fællesnævner, der afgør det her, og det vil sige, det er i det her tilfælde min klient, som kun har 3 antenner. Og med 3 antenner, så er den teoretisk maksimale hastighed på 5 GHz 1,3 gigabit per sekund. Og det kan jeg også se i min laptop, når jeg, sådan, jeg forbinder den. Den forbinder faktisk med 1,3 gigabit per sekund. Så man siger, hvorfor får jeg så kun 750 megabit per sekund? Jamen det hænger sammen med, at det er sådan, at det jeg måler her, det er, jeg er sådan set ligeglad med, hvad linkhastigheden er, altså hvad chips, wifi-chipsættene rapporterer, at de linker med. Det jeg er interesseret i, det er, hvor meget trafik jeg kan presse igennem. Og der er en ret stor diskrepans. Som tommelfingerregel er der noget, der ligner en faktor, en halv imellem den fysiske linkhastighed, som chipsættene rapporterer, at de forbinder med, og så den reelle hastighed på TCP-ladet, som man kan overføre igennem. Og i det her konkrete tilfælde, ja, det er så fra 1300 megabit per sekund til i omegn 750 megabit per sekund. Men det er rigtig flot, det her. Det er sådan, altså vi nærmer os sådan den praktiske maksimale hastighed, der kan lade sig gøre igennem et 3x3 setup. Og husk, at i det her tilfælde, der er det 3x3, der er det bestemmende, fordi at det vil altid være den laveste fællesnævner, der bestemmer. Og det er i det her tilfælde laptoppen, der har 3 antenner. Så kan routeren have 4 antenner, det er sådan set lige meget. Det kan være en fordel i forhold til, når man har mange samtidige klienter. Men i forhold til et enkelt klient, der er det jo ligesom klart, at det er laveste fællesnævner. Sidespring. Så lad os prøve at se, hvis vi nu tager, det var MacBook Pro skrivebord, lad os prøve at tage en svær testcase. Så vi sammenligner de her to i kælderen. Og så kan I se her, altså, det er altså flot. Asus, den nye Asus router, den jeg tester nu her, ikke 320 megabit per sekund imod 175 megabit per sekund i gennemsnit. Det er altså, det er virkelig, virkelig, virkelig imponerende det her. Lad os prøve med en iPad. Det er det samme, ikke? 182 i gennemsnit mod 305 i gennemsnit. Den sparker simpelthen røv, den nye router her, sammen her. Så uanset hvilken klient jeg vælger, så som I kan se, så er den nye Asus router en klar vinder. Det var i kælderen. Ja, skal vi lige have iPhone med for komplethedens skyld. Igen det samme. Lad os prøve at se i soveværelset. Det er også en svær testcase. Det er så bare i stedet for i kælderen og på første salen. Bum, der får den klø. Den har virkelig ikke haft det godt med iPhone 6'en i den her testcase, den anden Asus router. Lad os prøve at se med Samsung S7. Det er igen det samme. Det er helt konsekvent. Så lad os tage en... lige den der også. Igen, det er måske ikke nær så stor forskel, men der er stadigvæk en markant forskel. Lad os prøve at tage, hvad skal vi sige, hvis vi nu tager sofabordet, det er en nemmere testcase, der er godt nok en større afstand, altså sådan ren fra A til B afstand, der er der omkring 15 meter, eller sådan noget lignende 14-15 meter i fugleflugt imellem router og klient. Og der er, men til gengæld er der ikke nogen forhindringer. Det eneste er, det er sådan set franske døre med enkeltlags glaspaneler, som er lukket. Så lad os prøve at teste, hvordan det går. Igen, her vinder den gamle Asus faktisk, AC5300, i hvert fald på Lenovo'en. Lad os prøve på nogle af de andre devices. Det er sådan nogenlunde det samme, Samsung. Og der vinder, så i den her case, der vinder den faktisk ret markant, den nye router. iPad'en, der vinder den også markant, og hvad med MacBook Pro, så vinder den sikkert også der. Ja, det gør den. Så det må jeg skulle sige. Det er pænt imponerende, det her, fordi at den gamle Asus, det er jo faktisk en af de rigtig, rigtig
højt performende router, jeg har testet. Der kan man sige, at den nye, den her Asus router, selvom det er sådan, den faktisk er mindre bestykket end den gamle router, så sparker den sgu røv. Det er vel voldsomt imponerende. Vi kan prøve at lave en lille for sjov sammenligning her. Hvor der er sådan, jeg beregner gennemsnittet af de svære testcases og gennemsnittet af de lette testcases, så man kan lave sådan en direkte sammenligning mellem to routertyper. Det tager lige lidt tid, fordi der er mange data, den skal høvle igennem, men det burde komme nu. Så den 5300, den har jeg sat som indeks 100, og det vil sige, at et højere tal er lige med højere performance. Så den nye router, den er lidt hurtigere, næsten det samme, men lidt hurtigere på de nemme testcases, men sparker i høj grad røv på de svære testcases, og det er jo også der, hvor det virkelig betyder noget, så det er rigtig, rigtig fedt. Så deres løfte på deres side omkring, at de kunne noget med rækkevidde, det må jeg give dem. Det kan de. Hvad skal vi sige? Skal vi prøve at sammenligne med noget andet? Hvis nu lige dropper den der, og så tager Synology. Som er et produkt i nogenlunde samme prisleje og nogenlunde samme specs. Der kan man igen se, ikke? Altså, og det her det er jo på den nemme testcase, ikke? Hvordan med, der er den så lidt lavere, men lad os prøve at hoppe ned i kælderen, for det var der, hvor jeg egentlig var rimelig imponeret over Synology'en dengang. Men det er der ingen grund til at være længere. Wow. Det må jeg sige. Det er altså det er et godt produkt, det her. Sådan rent performance-mæssigt, der er der eddermame, der er smæk for skillingen. Så meget tilfreds, både med rækkevidde og med performance. Det er rigtig, rigtig flot, det her. Jeg tror, der er vel ikke så meget andet at snakke om her. Der er ikke rigtig noget, jeg kan brokke mig over, så tager det jo ikke så lang tid. Så godt. Vi skal have lavet nogle effektmålinger, nogle strømmålinger. Og hvis det er sådan, at seere, der har fulgt med længe på den her kanal, de vil genkende det her setup, men lige for en ordens skyld, så kunne det jo være, at der er nogle nye seere, så vil jeg lige fortælle kort om, hvordan jeg måler det her. Og til det bruger jeg... Hold over! Dette kamera. Så vi har Asus-routeren heroppe stående. Og det her, det er strømforsyningen til Asus-routeren. Den sidder i den her lille boks, hvor der er nogle sjove ledninger ud af, og så er der noget strøm ind i den. Den strøm, den kommer ikke fra stikkontakten, den kommer nede fra dette apparat. Det er en AC-spændingsforsyning, og hvorfor i alverden tager jeg ikke bare strømmen direkte fra stikkontakten? Det kunne jeg sådan set også godt gøre. Men den strøm, der er i stikkontakten, den er ikke perfekt. Den er i princippet er det jo en perfekt 50 Hz sinus, der kommer ud af sådan en stikkontakt. Men i realiteten så er den påvirket af, hvad der ellers er apparat og ting og sager i huset, som trækker strøm. Og det gør, det er sådan, at den afviger, der er noget forvrængning på kurven. Den forvrængning, den betyder faktisk, at når man beregner effekten, altså når man måler strøm og spænding og beregner effekten, så kan man få fejl i ens beregninger, eller præcisionen bliver mindre. Det er måske nok at flueknæppe en lille bit smule, det indrømmer jeg. Men nu har jeg det her apparat i instrumentpakken, så kan jeg sgu lige så godt benytte det, så vi kan få så præcise målinger som overhovedet muligt. Strømforsyningen er forbundet til det her apparat. Det er en effektanalysator fra Tektronix. Og det er et apparat, der er specifikt beregnet til den her slags, altså til at måle effekt. Det er særdeles præcist. Det kan måle helt ned i mikrowatt-området, og så helt op faktisk til megawatt-området, hvis det er sådan, man forbinder en ekstern strømshunt. Det alt sammen det bliver kontrolleret i et stykke software på en laptop, som der er sådan, at jeg så kan bruge til at foretage de her målinger. Jeg måler to ting, når der er sådan, jeg laver de her strømmålinger. Jeg måler det, jeg kalder idle, og så det, jeg kalder active. Idle, det vil sige, at routeren den er tændt, wifi er enablet, den er forbundet til internettet, men der er ikke nogen wifi-klienter forbundet til den. Så det er egentlig den tilstand, som routeren sandsynligvis vil være i, hvis det er sådan, at den står midt om natten, og man ikke slukker for sin router om natten. Det er der jo nok ikke så mange af os, der gør længere. Jeg gør i hvert fald ikke. Så vi kan få en fornemmelse af, hvad den egentlig koste i strøm og bare have stående.
Active. Der har jeg så forbundet en wifi-klient til routeren, og jeg gennemfører trafik, hvad hedder det, jeg mosler så meget trafik igennem wifi-linket, som jeg overhovedet er i stand til, og så måler jeg så strømforbruget imens, sådan så vi kan se, hvor meget mere strøm den så bruger, når det er sådan, at man aktivt bruger routeren. Og i begge tilfælde, der måler jeg i 3 minutter, og så plotter jeg nogle grafer, og så kan vi prøve at kigge på dem sammen. Det var strømforbruget, jeg har nu målt, og her har vi så for Asus-routeren, vi har idle, og vi har active mode strømforbruget, som I kan se her. Så i idle, der bruger den 6,8918, så lige knap 7 watt, som I kan se, rimelig konstant i idle. Og i active mode, der bruger den omkring 9 watt, for at være præcis 9,03 watt i active. Det er jeg faktisk ret positiv over. Det er ikke det laveste, jeg har målt, men det er det her, det er en performance router, og som I kunne se, så er Wi-Fi performance faktisk rigtig, rigtig flot og imponerende på den her router. Og så synes jeg faktisk, vi får ret meget for pengene. Og specielt så kunne det jo være sjovt at prøve at sammenligne den med en anden Asus router, som jeg har målt tidligere, nemlig den her mega vilde 8-antenners RT-AC5300. Og kigger vi på den, det var nemlig en af mine allerstørste kritikpunkter. Den performede også vildt godt. Det er en af de bedste router, jeg nogensinde har testet, sådan rent performancemæssigt. Men kigger vi på strømforbruget for den, så er det helt anderledes horribelt. Her kan vi se idle. Det er faktisk næsten 15 watt i idle. Altså de to enheder, de laver præcis det samme. Ingenting. Men den her, den bruger faktisk det dobbelte i strøm, og det er virkelig signifikant. Og så når der er sådan, at den er i active mode, jamen så er vi så helt op omkring 19 watt eller sådan noget lignende i active mode. Så der er altså sket noget. Den her, det er en lidt nyere router. Der er virkelig sket noget. Der har Asus givet den gas på deres design og sørget for at presse strømforbruget ned i et mere fornuftigt leje. Sammenligner vi de her to, jamen så kan vi se i idle, det er ikke så meget active, det er ikke så interessant, at idle er egentlig mere interessant, fordi det er jo, man siger, det er det, du betaler, uden at få noget for det, enten at slippe for at slukke routeren. Der er faktisk en forskel på de her to på næsten præcis 8 watt. Kigger vi på 8 watt i forskel, så er det, 8 watt, 24 timer i døgnet, 365 dage, det er 70, det er faktisk næsten præcis 70 kilowatt-timer. Vi snakker om et år. Og 70 kWh på et år. I Danmark der er en standardpris på 225 øre, så vidt jeg husker. 225 øre. Det er 157 kroner. Gode gamle HP48. Det er 157 kroner om året i ja, spildte penge på strømforbrug på 5300 i forhold til den her nye Asus. Så altså, nu er det jo ikke gratis, de her produkter, men altså alene i besparet strøm, der kan den jo næsten tjene sig ind i løbet af en relativt lille årrække. Det synes jeg er meget fint, det her. Der er absolut ikke noget at klage over. Sammenligner med en anden, for nu at tage en anden tilfældig, som er måske lidt samme prisklasse, samme sådan produktklasse, så er det den her Synology. Og der kan vi jo faktisk se, at idle strømforbruget er knap 7 watt. Det er rimelig meget det samme. Men den er så faktisk lidt mere sulten, når det er sådan, at vi er i active mode. Der er den faktisk op at bruge omkring 12,5 watt, hvor Asus-routeren kun bruger omkring 9 watt. Så meget bedre end den her 5300, men dog stadigvæk ikke nær så godt som den her Asus-router, jeg tester nu. Så strøm, det er ok. Sidste ting, vi skal have kigget på, det er antennekarakteristikken på henholdsvis 2,4 og 5 GHz. Jeg har designet et setup. Det er beskrevet i tidligere videoer. Jeg linker til en enten her på skærmen eller nede i beskrivelsen, hvor der sådan, I kan se, at jeg gennemgår mit setup. Men jeg bruger en Spectrum Analyzer, og så har jeg selv udviklet et turntable, altså et lille bord, et lille apparat, som det er sådan, at jeg kan dreje under softwarekontrol ret præcist. Så jeg kan sige, jeg kan måle ved 5 grader, 10 grader, 15 grader, eller ved 1, 2, 3, 4, 5 grader osv. Og så har jeg sådan en Spectrum Analyzer og en antenne, og det hele har jeg skrevet et stykke software rundt omkring, så ligesom hele den test, den er automatiseret. I starten, der lavede jeg det manuelt, det var pænt nederen, så derfor så gør jeg det automatiseret nu. Så lad os prøve at kigge på de her målinger. Igen,
meget imponeret. 2,4 GHz har vi her, og det skal forstås på den måde, at 0 grader, det er lige frem foran routeren. Og så går man ellers rundt om routeren, og så kan man så se antennernes udstrålingskarakteristik. Så der, hvor der er sådan, at der er et dyk ned her, det betyder, at det er sådan, at signalet er dæmpet. Så hvis det er sådan, at man står lige præcis 30 grader til siden for routeren, jamen, så vil man have et lavere signalstyrke, end hvis man står lige foran routeren. Det er ikke en perfekt, altså det perfekte karakteristik ville være en cirkel. Det er det jo ikke her, men det er stadigvæk ret flot i forhold til mange af de andre, jeg har målt. Men det er stadigvæk også et meget godt billede på, at hvis der er sådan, man oplever problemer med dækning, så kan man faktisk med fordel prøve at dreje sin router en lille bit smule. Fordi i det her tilfælde, jamen altså, der kan jo være, hvis vi ser på de her, det er 25-35, så der er noget, der ligner godt og vel 10 dB. Altså, det er rigtig meget imellem 15 grader og 30 grader. Så det, at man drejer den bare 15 grader, det kan øge signalstyrken med 10 dB. Det er jo en tredobling af, mere end en tredobling af signalet. Så et lille fif, hvis det er sådan, at man skal prøve at forbedre ens wifi. Meget imponeret. Det her er rigtig flot. Endnu mere imponeret, når vi kigger på 5 GHz. Her har vi virkelig en rigtig, rigtig flot karakteristik. Den er stort set perfekt, er måske så meget sagt, men der er ikke nogen særlige dårlige retninger på 5 GHz. Og det er også meget tydeligt, at Asus i den her router har optimeret for 5 GHz. Det kan jeg godt forstå. Det ville jeg også have gjort, hvis jeg var dem. 5 GHz-dækningen er rigtig, rigtig flot. Og det her, det er absolut en del af forklaringen på den rigtig flotte performance, jeg får, når jeg måler på routeren. Skulle vi prøve at sammenligne med nogle andre, så kan vi prøve at sammenligne med for eksempel, skal jeg lige finde den rette. Her har vi den her store Asus router med 8 antenner, RT5300, som jeg testede i sin tid. Da jeg testede den, der lavede jeg testene manuelt, derfor så er jeg målt kun i 45 graders increments, fordi at, ellers så tog det 100 år. Så den er ikke nær så fint granuleret. Men her kan vi faktisk se også på 5 GHz, den har faktisk også en ret flot karakteristik på 5 GHz. Kigger vi på 2,4 GHz derimod. Jeg skal lige finde den rette her. Hvor er den henne? Den er... hvor fanden er den henne? Den er ikke der, den er ikke der. Den er her. Ja. 2,4 GHz. Der er det meget tydeligt. Den er meget skæv i forhold til på den her nye Asus router, vi tester her, hvor der er sådan, at den er rimelig symmetrisk rundt om, altså der er rimelig den samme dækning hele vejen rundt om med nogle enkelte dyk, så er den her generelt meget bedre dækning herover end den har herover, så den er meget mere skæv i dækningen, så væsentligt bedre antennekarakteristik her. Sammenligner vi med for eksempel skal vi tage Rukus Xclaim, som jeg testede på et tidspunkt, igen der kan man se, at den er så faktisk nærmest præcis modsat af den her. Så er Rukusen skæv til den anden side, så den er svag her og stærk her, hvor den her den er svag her og stærk her. På 5 GHz på Rukusen, der kan vi se igen, der er store områder, hvor der er sådan, at der er svagt her og stærkt her, svagt her, stærkt her, svagt her. Helt generelt, så må jeg skulle sige, at den her Asus router, den gør det godt. Ja, der er vel ikke så meget mere, jeg kan sige om det. Jeg tror, det er tid til en konklusion. Jeg tror også, den her video den er ved at være rundet en time nærmest, eller sådan eller lignende, så hvis der er nogen, der stadig ser med, så have den af for jer. Alt i alt, der er jeg sgu pænt imponeret. Det er en router til omkring 1.500 kroner. Jeg synes, man får meget for pengene. Performance er helt i top. Som jeg plejer, så har jeg haft den her router kørende i jeg tror næsten en måned faktisk, som min primære router. Og dermed har jeg ligesom fået brugt wifi, som man nu bruger det i hverdagen, alle de der ting. Den har ikke slået en skæv skid. Det er klippestabil. Det er høj performance. Det er alle de devices, jeg har kastet efter, den har bare virket. Strømforbruget, som sagt, er rigtig fornuftigt i forhold til, hvordan det var før på Asus. Så der er noget, der tyder på, Asus de er kommet med på den grønne bølge. Det skal de have ros for.
som I kan se, antennekarakteristik. Det er, det, der er sgu ikke ret meget at brokse over. Det eneste, hvis jeg skal brokke mig over noget på den her, så er det jo så lige det her sikkerhedshul, vi fandt, da vi kørte den igennem CD-router-testcasene. Det synes jeg er pinligt for Asus, og det vil jeg helt klart forvente, at det er sådan, at de fikser sådan et sådan fejl, fordi at, det lugter af et sikkerhedshul, og det bør der ikke være i et produkt af den. Det bør der ikke være i nogen produkter, men der bør i hvert fald ikke være det i et produkt af den prisklasse. Altså, selv dealing-routeren fejlede ikke på den testcase. Så der er en lille plads til forbedring der. Ud af en skala fra 0 til 10, jamen, så vil jeg kalde det her en god, solid... Ja, det er sgu en 9'er. Det vil jeg sige. Det er fandme en 9'er. Det er et godt produkt. Står I og mangler en ny router, så er det her klart en værdig kandidat at kigge på. Så anbefale herfra. Det må være video nok for i dag. Der går ikke så lang tid til den næste video. Jeg lover. håber I nød det. Kommenter meget gerne nedenunder. Giv den et thumbs up, hvis I synes om den. Del meget gerne, sådan så det er sådan, at vi kan få lært Google-algoritmen eller YouTube-algoritmen, at det her video, de er gode at vise folks suggested feeds. Og skulle der være nogen, der har lyst til at støtte med en skilling, så jeg har råd til at købe nogle flere dimser, jeg kan teste, jamen så står der i beskrivelsen på videoen her nedenunder, hvordan man gør det. Vi ses næste gang.